der handler mesteren om den her store verdensmand, som er ekstremt berømt. Uanset hvad han gør, uanset hvad han siger. Han har været den eneste. Han kunne bare pege på alt, og så fik han alt. Han har været fuldstændig uden konkurrence. Sådan. Nu kommer der pludselig det, du kalder en sten i skoen. En konkurrent. Men han aner ikke, hvad konkurrenten kan. Hvad fanden er det? Det viser sig, at det er hans søn, som han aldrig har set. Vi er ikke færdige her. Hvad er det, du går og stjæler? Jeg stjæler hvad som helst. Fra hvem som helst. Du kan da komme rendende her og så sige til mig, at du vil stjæle fra mig. Du opfører dig som en idiot. Og han bliver jaloux. Jeg forstår det ikke. Du siger, hun ikke er, og du er her. Tænk så at være drevet af jalousi i en alder 50. Det duer ikke, så smuldrer et menneske jo langsomt. Jeg har bare den her weird fornemmelse af, at han sniger sig ind på mig hele tiden. Det er pisseubehageligt. Hvorfor er du her, hva'? Hvad er du egentlig vil? Du er min far. Far! Det er godt. Det er noget lort. Ja, det er det. Det er noget lort. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.